Hej Henrik. Hej Jan. Så skal vi ud og køre Thy Træf Fællestur 2014. Selvfølgelig skal vi det. Hvad er du i posen til os i år? Jamen, udover at det er fredag, så det plejer vi at køre, men det er jo alt i år. Ja, det er breaking news i år. Det er breaking news. En af breaking news, ja. Ja. Sidste år, der regnede lørdag, og det vil måske også i år, så vi skulle ligesom have 2 skud i bøssen. Det lyder godt. Ja, så i år, der har vi en lørdagstur, som vi kører i morgen, og selvfølgelig en fredagstur, vi kører i dag. Ja. Turen i dag, det er ikke så meget køretur, det går op ikke. Vi vil hellere ud og så se, hvor øllet kommer fra. Sidste Bryghus har inviteret os, og selvfølgelig siger vi ja til det. Og ruten derud, jamen det bliver bare lige ned til Hørmlisken, det plejer ved kronen dernede. Og så ud til Kystvejen, og så op og så ind, det vi kalder Hundborgvej. Ja. Simpelthen Danmarks sjoveste motorcykelvej, der mellem Hundborg og Sjøring. Det lyder skønt. Ja. Så kan vi lige inspirere til en senere tur til Thy. Absolut, absolut. Det er godt. Og så skal vi selvfølgelig ud regne med, at de har en kasse kold øl og sodavand til os, når vi kommer derud. Jamen, vi skal da lige smage på det. Ja, og så direktøren, han sagde, at han ville være til stede, og så kan jeg være, han kommer med nogle par viser ord. Det kan han, så kan vi lære lidt om det. Ja, ja. Vi glæder os til det, Henrik. Vi ses ude på Bryghuset. Super. Det er godt. God tur. Tak lige måde. Det er en god parkeringsplads. De fleste tror, det er flot og lukket. Jamen allerførst, virksomhedens vigtigste ord, det er skål. Fordi det giver skål. Skål. Hver gang der bliver sagt skål, så giver de omsætning. Så tjener vi penge. Så det kan vi ikke sige nok. Og det er sådan er det. Men allerførst, hjertelig velkommen her til Thisted Bryghus. Glad for, at I kommer turen her forbi. Den årlige tradition, vi har med at skal en tur rundt. Og nogle har garanteret været med på turen før, og nogle er nye og så videre. Men vi er stolte af at kan vise hele området frem heroppe, og vi er selvfølgelig også stolte af, at I vil komme her ind omkring Thisted Bryghus. Vi er en virksomhed, der sælger for ca. 50 millioner kroner i omsætning, ex-moms. Og vi har ca. 1% markedsandel. Men det er ikke det, vi går ud og fortæller. Vi går ud og fortæller, at vi er Danmarks 5. største bryggeri. De lyder meget bedre. Det der med markedsandel, det holder vi fingrene væk for. Men at gå ud og sige, at vi er Danmarks 5. største bryggeri, det er noget folk, de kan forholde sig til.